Vi har bevæget os til Østerbro, helt præcist Indre Østerbro. Vi er ved Søerne, og jeg har den her super smukke liebhaverlejlighed, jeg rigtig gerne vil vise jer, her på Dag Hammarskjölds Allé. Velkommen til. Jeg har glædet mig så meget til at vise jer den her virkelig fede lejlighed. Vi bliver budt indenfor i lejlighedens entré, som fører os videre ind til den her fantastiske stue. Og se lige, hvad der møder jer her. En virkelig fed og lys hjørnestue, og her har vi et fantastisk kig til Søerne. Videre herfra kommer vi ind i den store, rummelige spisestue. Bemærk lofthøjden, de høje paneler, virkelig smukke stuklofter og gennemgående sildebensparketgulv i hele lejligheden. I forlængelse af den store lyse stue kommer vi ind i det her super fede køkkenalrum, som er et designerkøkken for Aubo. Vi har fryseskab her, vi har køleskabet, opvaskemaskinen, vi har kukkeren, fantastisk, man kan næsten ikke leve uden. Vi har et lækkert gaskomfur med ekstra plus. Sidst, men ikke mindst, har vi vinkøleskabet, så man altid kan have vinen på rette temperatur. Til lejligheden findes der ydermere et funktionelt soveværelse med god plads til en seng og indbygget skab, som vender ind mod gården. Derudover er der et rigtig godt børneværelse eller kontor. Og så er der lige det her fede, lækre badeværelse i god størrelse. Vi har den separate bruseniche med rain shower. Vi har gulvvarme, væghængt toilet, og så har vi højtalere i loftet, ligesom i spisestuen og i køkkenet. Til det her rum hører der også en lille bryggersmed, hvor du har vaskemaskine og tørretumler, og man har en videre mulighed for at etablere en håndvask. Til lejligheden er der den her fantastiske, børnevenlige og totalt aflukket gård. Så hvis lejligheden på Dag Hammarskjölds Allé var noget for jer, så ring til mig på 29 80 88 88.